alt går sådan set an på din vision. Så hvad du ligesom foretager dig af forskellige handlinger, hvad du ligesom foretager dig af forskellige valg, er baseret på din indre vision. Så derfor er det ligesom vigtigt at finde ud af, hvad er min vision, hvad synes jeg er spændende, hvad synes jeg er sjov, og så derved gå ind i, okay, hvad er det for nogle bøger, der ligesom bakker op omkring den her vision. At den her vision, handler den om træning med at ligesom have en fri og stærk krop, handler den her vision omkring, hvad jeg ligesom skal spise, for ligesom at bakke den her fri og stærk krop op med de rigtige energier, de rigtige former for måltider, for ligesom at opfylde det her. Og så er ideen også ligesom at lade være med at gå rundt og være visionløs, og ligesom have ingen idé om, hvor man er på vej hen, men derimod tilegne sig en vision, tilegne sig en fremtid, man ligesom glæder sig til, man ligesom ser frem til, man ligesom derimod er begejstret omkring. Og derved gør du det igennem din vision. Det er din vision, der ligesom er din guideline. Det er din vision, der ligesom giver dig liv. Og det er den her drivkraft, der ligesom er vigtig at have hånd i. Og derved opsøge forskellige visions-hints til din vision, for ligesom at finde ud af, hey, her fik jeg lige et hint, her fik jeg lige et hint, og så ret til, og ligesom bevæge dig i den retning. Og så derefter skabe momentum, fordi det er rigtig vigtigt at have det her momentum. Det er rigtig vigtigt at vækste i sin vision igennem daglige handlinger, igennem daglige mål. Og derved ved du også, hvad du skal sige ja og nej til. Så det er ligesom din vision, der gør det nemt for dig at sige ja til at gøre det her, eller sige nej til at gøre det her. Ligesom hvordan du ligesom prioriterer din tid. Og der har du svaret i din vision omkring byen, fester, træning osv. Igennem din vision. Så igen, hvad er din vision? Hvad er din vision, når det kommer til dit helbred, dit mentale helbred? Hvad er din vision, når det kommer til dit fysiske helbred? Hvordan du vil se dig selv fysisk, være fri og stærk, være fleksibel. Det her, have masser af vitalitet, masser af energi. Hvad er din vision, når det kommer til, hvor du vil være henne, hvor du vil bo henne? Hvad er din vision, når det kommer til dine relationer, dine interaktioner? Og ligesom inkorporere ideen omkring, hey, jeg har faktisk en vision, jeg har faktisk noget, der ligesom driver mig. Og en vision er også med til at give dig tryghed i form af, at du ved, hvor du er vej hen, og i form af, at det er langt fra folk udefra, der ligesom styrer dig, men det er dig, der styrer dig selv indfra igennem din vision. Så det er ligesom din vision, du har svaret til dit eget liv og til din egen valg. Så derfor følge din vision og følge det, som der siger dig noget. Og så, som sagt, relationer, rejser og you name it. Så igen, tænk over det her, og lad vejen vise sig. Og så tilegn dig en vejviser, altså tilegn dig en eller anden coach, en mentor, som allerede er gået vejen, du godt kunne tænke dig at gå. Og derved ligesom få hans rådgivning, hans hjælp til ligesom at lige så stille kickstart din rejse, og derimod også få nogle fremspring og kort tiden af, i stedet for at det skal tage længere tid end højst nødvendigt, så kan du kort tiden af igennem hjælp fra andre, der ligesom har gået den vej, du gerne vil gå, eller andre, som ligesom kan rådgive dig til ligesom den her vej, du gerne vil gå. Så hvis det er uklart for dig, så burde du allerede nu og her overveje igen det her spørgsmål, hvad er min vision, hvad kommer op i hovedet med det samme, og så tænke over, er det rent faktisk noget, som jeg oprigtigt har interesse i, og derved lad det skabe en passion, hvis det er noget, du har interesse i den her vision. Så se det som en chip, du ligesom har bag din nakke, eller inde i dit hoved, og den her chip, den lige så stille bliver klarere, og jo klarere den bliver, jo bedre har du ved at ligesom at tage beslutninger omkring, hvilke handlinger du skal tage. Du er bedre ved at tage beslutninger omkring, hvor du skal kigge hen af, hvilken vej du skal gå. Så skab den her klarhed omkring din vision, og det kan du gøre igennem igen inspiration, ved at enten at se YouTube-videoer af forskellige folk, og ligesom se, om det de siger, passer godt ind, eller resonerer med mig som person, eller om det langt fra resonerer godt med mig som person. Men hvis det resonerer godt med dig som person, så er det vel bare
igen, og enten række ud til personen, eller høre mere omkring den her person, og hvad han ligesom laver, og så blive mere motiveret, mere inspireret, og skabe den her indre form for motivation til din vision. Og du kan, hvis du vil, booke et kald med mig. Det er frivilligt. Der er intet forbundet med det. Der er intet, du skal lægge på bordet eller noget. Det er ren og skær af interesse for ligesom at igen af min vej blive bedre til at hjælpe og coache igennem det, som jeg mener er essentielt for ligesom at vækste i sin vision, og derved også lære fra mig. Og du kan selv vælge, om du vil gå ind og gøre det i dag, eller hvornår du gør det, men det er oplagt at gøre det i dag, så er du ligesom gjort det, så er det ligesom gjort. Og jeg ved, at hvis du tager fra og lader være med at gøre det lige nu og her, så når du nok aldrig at gøre det. Så det er med at gøre det i dag, så det er gjort, og så har vi allerede en tid sammen, hvor vi kan spare med hinanden. Og det er inde på min hjemmeside, nikolajvsion.dk, hvor du har muligheden for at booke det her opkald. Så hvis det er noget, du vil høre mere om, gå ind på min hjemmeside, book det her opkald, og så lad os se, hvordan vi ligesom kan hjælpe hinanden igennem det her, du vil, og hvorimod, om jeg har noget redskaber, nogle hints, eller måske kan være din vejviser i form af, hvad der ligesom kunne være din vision. Så tak fordi du ser den her video. Det betyder meget for mig ligesom at give og lære fra mig, og ligesom gå ind i, hvad jeg har lagt mærke til virker og fungerer for mig og for andre, og derimod ligesom at kunne levere det videre til dig. Så min forhåbninger og min taknemmelighed til, at du ligesom tager det til dig. Så tak fordi du ser den her video, og fortsæt god dag, fortsæt god uge, fortsæt god måned, fortsæt godt år, og skabe den her vækst, og skabe det her momentum i din rejse. Så let's get it.